Hej, velkommen til Ung TV Kolding. Så er Ung TV Kolding endelig i gang. Velkommen til Ung TV Kolding. Hej, mit navn er Christian. Jeg er 13 år gammel. Jeg er kommet her på Ung TV Kolding, fordi jeg godt kunne tænke mig at lære en hel del om videoredigering. Jeg ved allerede en lille smule om det selv, men jeg kunne godt tænke mig at lære en hel del mere. Jeg kan ikke sidde på stolen ordentligt. Den drejer. Mit navn er Sara, jeg er 15 år gammel. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg vil lære her, for jeg er ret ny. Men det jeg selv synes, at jeg er god til, det er nok med kamera og sådan noget. Men det er nok noget, jeg kunne blive bedre til. Jeg hedder Alexander, jeg er 15 år. Og lærer noget mere om, hvordan man laver gode videoer. Hvad er det næste spørgsmål? Jeg vil sige, at jeg er god til teknikken i studiet og kameraer. Der er ikke flere spørgsmål, så det er færdigt. Hej, mit navn er Simon. Jeg er 15 år gammel. Jeg kunne godt tænke mig at blive bedre til at redigere. Jeg synes selv, jeg er god til at redigere. Ung TV Kolding ruller 24/7. Ung TV Kolding ruller for dig 24/7. Nå, ruller for dig. Ung TV Kolding ruller.